det var ikke uhyggeligt. Jeg giver den et. I dag? Virkelig? Nej, jeg mente. Sådan, Carrie. Det her bliver stort. Okay, jeg så rektor Brun købe slik til skolens butik. Så lad os tage ham først. Okay, ja. Jeg skal bruge flere skrig og færre dømmende blik i din optræden. Det er ikke en optræden. Okay, du lever i rollen. Respekt for det. Nej, jeg er faktisk dømmende, for det vi gør her er forkert. Hvilken del? Den, hvor vi lader som om, vi tilkalder Gargaroth og bruger Carrie til at skræmme folk. Den, hvor vi udgiver os for at være eksperter, som kan fjerne ham. Eller den, hvor vi bliver betalt med alle de andre børns slik. Det er alt sammen. Hvad er galt med dig? Jeg er træt, Darwin. Jeg er træt, at jeg skulle bære maske til Halloween, fordi folk ikke ville give mig slik, hvis de vidste, det var mig. På grund af mit rygte, Darwin. Mit rygte. Okay, fint. Det er fordi, jeg er grådig. Men bare rolig. Der vil også være masser til dig. Du kan få mig til at være med til det her uhadelige nummer. Ikke engang, hvis det kommer tæt på Carrie. Hvis hun skal spise alt den slik, får hun brug for en kroppebesætte. Hvor starter vi? Hvad laver I her? Spor ektoplasmatiske stoffer. Telekinetisk aktivitet. Er I venlige at forklare mig, hvad der foregår? Vi er her for at fjerne Gargaroth den grådige for et mindre honorar. Hvor meget? Vi tager de to brusser slik hen i hjørnet der. Hey, yeah, yeah. Du skal bare række ud og tage hvad du vil have. Nervøs, vær ikke nervøs. Jeg ved det bliver en dejlig dag. Du skal bare give det gas. Du skal bare fyre den af. Bare gas op, stop og kig dig ind. Flyk ham ned. Ikke engang besat, da hun spiste det her. Men hvor langt vil du må gå? Jeg skal have dobbelt honorar for det her. Vi tager den herfra. Mod lille honorar. Endelig nåede et stadie af fuldkommen bevidsthed. Stop, stop! Hey, rosiner? Jeg er glad for, at vi stopper, mens lejen er god. Yeah. For vi stopper da nu, ikke? Jo. Du lyver ikke også? Jo. Vi skal snyde folk for alt slik, de har, ikke? Jo.